Velkommen til Faaborg Midtfyn Kommunes madservice. Vi vil nu vise jer en tur gennem vores køkken. Her hvor vi står nu, det er her hvor vi hver dag modtager varerne fra vores leverandører. Varerne de modtages og kontrolleres af køkkenpersonale. De vurderer på varens emballage og lugt og temperatur. Så går vi ind i køkkenet, hvor der kun er adgang for køkkenpersonale. Og hvis der kommer besøg udefra, så skal man have overtrækstøj på. Og så kan vi lige stikke hovedet herinde til højre i vores opvask. Vi har en lille almindelig industrimaskine, og så har vi en stor granuler. Så går vi ind i vores diætkøkken. Det er herinde, hvor vi laver varer til de af vores brugere, som ikke kan tåle forskellige ting. Det kunne være minusmælk eller glutenfrie. Dem har vi på små pander her på det lille blus og i gryder og sådan noget. Det er også her, at vi sætter tilbehørsting. Det kunne være marmelade til vores pandekager og æbleskiver eller sirup til byggrød. Så går vi ind i selve produktionskøkkenet. Dagens produktion af frikadeller. Den skal jeg lave 700 af. Og der er 2 portionsstørrelser, så vi får alle sammen 2 frikadeller hver. Så bliver de lige stegt på panden. Og så kommer de lige i ovnen og bliver færdige. Så de er op på 75 grader. Millionbøf. Det gør jeg i den her Prima her. Den kan man både stege og koge i, og så jeg kan starte med at stege kødet eller bruge kødet af, og så kan jeg putte vand i, og så kan jeg faktisk lave det færdigt her. Jeg laver også glutenfri. Det har jeg taget fra til og laver på den anden side. Og jeg laver flere portionsstørrelser også. Og jeg vil sige suppe, og det jeg har kogt her, det er en blanding af okseben og kyllingeben. Og det er kogt natten over sammen med urter og salt og bouillon. Og nu skal det siges, og det er beregnet til klar suppe. Og i modsatte uger, der går vi til sovs, og der bruner vi selve benene i ovnen. Og så samme fremgangsmåde op i gryden og koger det natten over og siger det. Når jeg så har siget det op i spanden her, så bliver det sat over på køl, og det skal jo køles ned til under 5 grader. Det er her, vi køler vores suppe og vores saucer ned. Og det foregår på den måde, at der kører sådan noget glykolvæske ind i de her rør, som gør, at det køler det meget hurtigt ned. Så i løbet af inden for 3 timer, så er det jo kølet ned til under 5 grader, faktisk 4 grader. Så det går rigtig stærkt. Og det her, det er så vores blæstkøler. Og alt det, der har været i ovnen eller i gryden, det kommer herind og bliver kølet ned. Sådan så det bliver kølet ned fra for eksempel, hvis det er 65 grader, eller 75 grader eller højere, så kommer det ned på 5 grader inden for 3 timer. Og så er det klar til brug faktisk. Så kan vi bruge det ude i vakuumeringsrummet, så må vi pakke det. Det er så her, vi udportionerer retterne, når det er produceret og det er købt ned. Og som I så tidligere har vi udportioneret noget ude i køkkenet. Her der er det stuet spinat til sprængt svinekam. Vi tager også tager vi højde for portionsstørrelser og diæter. Og vi er meget opmærksomme på hygiejnen. Derfor bruger vi gummihandsker herinde, som vi skifter regelmæssigt, så vi ikke er i berøring med den færdigproducerede mad. Så en kombination af høj hygiejne, ordentlig emballage og pakket i den maskine her, det er det, der gør, at maden kan holde sig
Og i vores tilfælde, der siger vi jo 15 dage. Og så samtidig med at kølekæden selvfølgelig også skal være holdt hele vejen igennem. Så er vi nået til vores pakkerum, hvor vi har al maden stående til vores hjemmeboende pensionister, som vi pakker hver især i kasser. De har alle sammen sådan en menukort der, hvor de kan vælge mellem 12 forskellige hovedretter og 12 forskellige biretter. Der er også en mulighed for at kunne vælge madpakker. Vi smører brød for sig selv og lægger pålægget for sig selv, så man selv kan lægge på. Når maden er pakket til brugerne, så kommer vores chauffør efter dem og får den pakket ud i bilen. Og der er jo køl på bilen, således at kølekæden på maden den ikke lukker under transport. Ja, det var så turen rundt i vores køkken. Håber I synes, det har været spændende at kigge med. Tak for i dag.